Så optager vi lige en lille video for Malle om spillet i Roblox, der hedder Tower Battles. Hvordan gør man det? Man går ind her, og så køber man nogle forskellige towers for de penge, man har. Og i starten har man ikke så mange. Så når man har vundet nogle spil, så vinder man penge. Så køber man nogle nye towers fri. Hvordan vinder man? Du kan se, jeg har i øjeblikket de her 5 towers med mig. Det er dem, har vi tænkt os at spille med. Så går man ind her og vælger servers og peger ud. Nu vil vi spille mod ham her. Butter from cows. Smør fra køer. Og jeg kan se, at han har vundet 5 spil og tabt 3. Ikke også? Jeg har vundet 90 spil og tabt 19. Mm. Så prøver vi at se, om han vil spille mod os. Ja, det vil han sørme gerne. Så gælder det om, at man får en lille smule penge hver runde. Og de penge kan man bruge fornuftigt. Ja, det er dig. Ja. Så kan man bruge de penge fornuftigt til at vinde over den anden. Ikke også? Jeg tror, vi spiller den her bane. Den kan jeg godt lide. Der er et rigtig langt stykke vej, fordi tropperne skal gå på sådan en vej. Er den nem? Kom så, tre. Vælt for pokker. Jeg vil være trævælteren. Hvordan kan man vælte træerne? Var det ikke den bane, du valgte? Jo, det var det. Så planter jeg. Jeg starter ikke med at lave sådan nogle krigere. Jeg starter med at lave de her. Træerne? Ja. Er det veje, de kan gå på, hva? Så kommer der tropper flyvende derovre fra, de løber ind der, så løber de rundt. Ja, så løber de rundt langs den her sti hele vejen her og går ud der. Det er min base, der skal de helst ikke nå hen. Hvad gør du så? Så jeg skal helst nå at slå dem ihjel, inden de når der. Hvordan skal du slå dem ihjel? Far, hvordan skal du kunne slå dem ihjel? Ja, hvordan skal jeg kunne slå dem ihjel? Det skulle jeg ved at bygge nogle af de andre tropper. Se, træerne kan ikke, men jeepsene og ham der og ham der og ham der. En jeep, nu, en chupon. Jamen, jeg har ikke råd. Du ser, jeg har ingen penge. Jeg har brugt alle mine penge på pjat. Nej, 320. Men ved du hvad, så nu bruger vi. Det billigste, jeg har, det er en bil til 400. Så sætter vi en bil her. Nu skal vi se, så kommer der en bil kørende. Og hvad gør han? Dræber dem. Han kører dem over. Kører alle tropperne over? Nej. Han har en vis mængde liv, ikke også? Du kan se, han har 25 liv fra starten. Nu har han brugt de 13. Så skal vi lige have sat en bil mere her. Nu kommer den. Ej, den er blevet gået i brand, den anden. Fordi de gør den. Men de ja, når bilerne dør, så går de i brand, ikke? Bare. Og lige om lidt, så har jeg penge nok til at sætte sådan en farm mere, så gør jeg det. Åh, far, vi skal have mere bil, ikke? Nej, fordi der kommer automatisk nye biler ud en gang imellem. Det kan godt være, at jeg lukker et par stykker igennem, det gør ikke så meget. To. Jeg har 100 liv at give af. Se, der kom det. Hver kom bilen. Skal jeg lige nå at trykke der? Sådan. Hvad gjorde du? Dum, dum, dum. Bare så den gør hurtigere penge? Ja. Fordi de der farme, de giver mig penge, ikke også? Mm. Det gør så der, bilerne ikke vel? Ja, når de slår nogle af de der over ihjel, så giver de lidt penge. Nu se, nu kører de der, og så, nej, så døde han. Og så den næste, den kører videre, og kører videre ned og rammer de der ned. Så det er godt. Nu er vi ved at have farme. Hvornår går den i brand? Nu vil, de her, de her opgraderet. Ja, den går, altså, den går i brand, og den når 0 hitpoints. Nu har den 22, og de her, de har 16. Så den kan kun nå at slå 1 i hjælp nu, så springer den. Bum. Far, og gav den også ham en lille smule skade. Nu kommer der ind. Ja, der kommer en ny bil, ikke også? Så. Nu her, der skal vi snart have lavet nogle tropper, der kan skyde? For jeg tror, de der, det når ud i dag. Ja, det kan vi. Om ikke andet, så når vi ud på vejen, ud, når vi skal ud med jer, ikke også? Så skal vi skal ud til mor, så skal vi nok komme under os. Så skal opgraderer vi også lige den, så vi får lidt penge. Ja, forbrændende, så skal vi ind i den. Så den der. Se, nu er mine farms, de ser lidt anderledes ud, men det er fordi, de giver flere penge nu, når runderne er slut. Ej far, hvornår kommer der en ny bil? Og nu vil jeg spare penge sammen. Jamen, ja. Jeg håber bare, der kommer biler nok. Fordi de der løber hurtigt, men har ikke ret meget liv. De der løber langsomt, men har meget liv. De der, det er normal speed, der har sådan en mellem, ikke også? Ja, 4-0. Så, du kan godt se, at de der om, de bliver lidt stramme for min jeeps at slå ihjel. Far, der kommer 2. Men der kommer forhåbentlig nogle flere jeeps. 2 er der nu, far. Lægger vi den op bagefter, tænker du? Det ved jeg ikke. Det kan vi da godt være. Se, så kan vi se, at vi kan gøre ham lidt stærkere. Så har han... Hvor mange liv har de så? Han nåede ikke at blive stærkere. Du har råd til det. Ja.
bare gør alle bilerne stærkere. Den der er ikke stærk, vel? Nej, ikke endnu. Skal vi have den gjort stærk, tænker du? Vi skal i hvert fald lige have gjort nogle af dem stærkere, så de, når de kører ind i ting. Hvor mange liv har de nu? Se, det er den der. For hvor mange liv har de så? Jamen, de har 25 nu. Når man opgraderer dem, så får de mere, ikke? Jo. Og, men de næste to, der kommer ud, det er opgraderet, så jeg gider egentlig ikke at bruge penge på at opgradere lige nu. Ellers har du rød lige om lidt. Men du kan se, ham der, han har pigget på sin kofanger. Jeg ved ikke, om du kan se. Nej, det kunne jeg ikke. Okay. Kan man se det, når han kommer derhen? Ja. Nu vil vi have sådan en fætter stående her. Det vil du? Boom. Ja, det vil vi. Fordi okay. Han kan hjælpe, når der er sådan nogle store klumper af folk der, så kan han ramme mere end en ad gangen. Så derfor er han god at have. Du skulle næsten have to og sætte en derinde også over på den anden. Bare du kan godt op og dreje der og den sidste nu, hvis du gider. Jamen det er den, der kører der, så det hjælper ikke op på den lige nu. Jeg skal hellere lige vente til de er døde. Til bilen. Den bil er død, ikke? Jo. Jeg tror faktisk lige nu, der venter jeg, så laver jeg... Hvad laver du så? Kom nu! Jeg har trykket for helvede! Dumme maskine, mand. Hvad skete der? Jamen, den skulle have nået at opgradere den her, inden jeg fik den her runde penge. For så havde jeg også fået ekstra penge for den. Far, hvor lang tid er der til bunden er færdig? Så har jeg haft 200 guld mere, end jeg har nu. Hvordan kan man se, hvornår bunden er færdig? Nu skal han meget længere. Det kan man se. Nu giver den penge til os. Og så lige om lidt, så giver den endnu flere penge til os. Gør ja. Altså, vi har 1000 nu. Du kunne have opgraderet ham der. Jamen, jeg har opgraderet ham der også. Man skal bruge 1800 for at opgradere ham endnu videre. Det kan du snart. Ja, nu venter vi bare. Så du ser bilen. Bilerne skal nok tage de der. Og så laver jeg sådan en mand her. Hvad gør han? Jeg har 1850. Han skyder med maskingevær. Eller maskinkanon. Du har ikke 850. Nu er du op på 800. Ja, jeg får den lige om lidt. Så bygger vi en af dem. Og så er vi rigtig godt kørende, ikke også? Så kan vi få vores farmskab bedre. Sådan der. Så stiller vi ham lige der i hjørnet. Kan han godt stå der? Ja, det kan han. Han skyder med maskingevær. Ja. Skal man passe på ikke selv at blive ramt, så? Og så skal vi lige have 1100 guld, fordi så lige nu kan han ikke se de sorte, de er usynlige for ham. Bum, nu kan han se dem. Hvordan kan han det? Ja, det kan han, fordi jeg købte sådan nogle briller til ham. Kan du se, at han har fået briller på? Ikke så meget. Hvor mange liv har han? Han har, det er ligegyldigt. Der snakker man ikke om liv, for han står slet ikke, så han kan slet ikke blive andet. Bilerne har 25 nu. Den sidste har jeg ikke endnu. Så. Hvad for noget? Den sidste bil har ikke 25 endnu. Nej. For at hjælpe de der to hinanden. Ja, de alle sammen hjælper hinanden, ikke også? Man dræbte de der. Ja. Hvad hvis man gik ind i et andet spil også? Det vil man også kunne optage, ikke også? Nu kører vi altså lige den her bane færdig, for vi spiller mod en anden mand. Så skal du se lige om lidt, så når den giver os nogle penge, så skynder vi os lige at få den opgraderet i tide. Sådan. Mange penge. Get ready for a boss. Hvad en boss? Det er bare en, der gør. Han er bare lidt sværere at slå ihjel end normalen. Hvornår kommer han? Han kommer nu her lidt senere i den her bølge, ikke? Det er ham der, boss. Han har 180 liv. Tror du, vi når at dræbe? Ja, det er jeg sikker på, vi er. Hvem er det derovre? Nu kan vi se, hvad ham har overlevet. Han kaster med hånd. Hvor står han? Han kaster med håndgranater med de der mænd, og så skyder han med sådan nogle snigskytter, der ligger derovre. Er det godt, ikke? Ja, men jeg tror altså ikke, han kan vinde over os. Jeg tror, vi vinder. Det vi har bygget, det er lidt, det fungerer lidt bedre. Jeg håber, at vi vinder. Jo, det er jeg sikker på, at vi vinder. Jeg håber også. Så nu er det tid til en farm mere her. Hvordan kan man få dem? Hvad siger du? Vi har købt penge. Penge. Ja, man bruger nogle af sine penge, og så investerer man dem enten i noget, der kan skyde, eller i sådan nogle farms her, der sådan faktisk selv kan lave penge. For jeg har brugt alle mine robux. Har du det? Ja. Hvor mange havde du? Jeg tror, det var 13, ikke? Eller jeg kan ikke huske, hvor mange vi havde, men jeg kan godt huske, at vi købte nogle til dig for, ellers så kunne vi ikke. Ellers så kunne du ikke få lov at få det der tøj, vi havde. Og lavet, nu har jeg det jo. Hvad stod der? Nej, der stod bare, sorry, you poor. Jeg havde ikke råd til at lave den opgradering, jeg gerne ville. Ja. 4.000, er det ikke det?
Hvor langt er han nået derovre? Det ved jeg ikke. Men du kan se heroppe, han har mistet et liv, ikke? Han har 99 liv. Nej, det er os, der har det. Vi er rød. Vi har 99 liv. Han har 100. Så han har ikke mistet noget liv endnu. Blå? Ja. Det kan man godt se, siden der hele tiden kommer blå men over ved ham. Ja, men min taktik her i spillet, den går heller ikke ud på at vinde her i starten. Der kommer jeg faktisk nogle gange lidt bagud. Men er bossen fordi... her stadigvæk nu? Eller hvornår kommer det? Ja, det der, det er begge to bosser. Der er tre bosser i den her wave. Jeg håber, han dør. Ja, nu kan du se. Nu kan jeg opgradere den igen. Han dør, bossen dør. Ja, det gør han jo ved. Sådan. Men det, jeg spiller efter, det er at kunne vinde, når spillet kommer længere hen. Hvad gør du nu? Det kan jeg, fordi jeg har den her... Hvad gør du nu over ved farmen? Hvad gør du ved den sidste farm, du lige har opgraderet? Den der? Yeah. Ja, kan du se, hvordan den ser ud nu? Ja. Yeah. Den er bare lidt speciel, men den giver rigtig mange penge nu. Så derfor så er det godt at få den op. Skal vi ikke også have de andre op, hvad de andre vil have råd? Ja, men de koster 4.000 at lave den op. Og det er meget. Bare med vi snart op på 4.000 på den ene. Jo. Tænker du, vi tager den, når den kommer op? Køber vi en til af dem? Ej, den lavede kun noget på 1.000 på grund af, at vi havde 5.000. Vi havde 5.396. Det venter vi lige til, vi har, ikke? Jo, og nu. Eller hvad? Ja, nej, nu, jeg tror, vi laver en til af de her. Fordi der begynder at komme meget noget, der skal skydes på. De koster hvor meget? 1.850, det kan du se hernede. Ja, er vi der oppe på snart? Ja, ja, vi har råd til ham lige om lidt. Først skal du også give ham de briller, ikke? Jo. Han skal have en, så han kan skyde længere. Og så skal han have den der med brillerne. Men det kan vi gøre, så snart vi har råd til det, ikke også? 650, er det ikke det? Far, hvad betyder den der 650 nu? Der står handling. Det er, at han er stærkere, så han bedre kan holde den der store kanon, han skyder med. Oh, og så far, derfor kan han skyde længere. Op. Ja, ja. Se, det der, det er en rigtig boss. Han har 1600 liv. Jeg håber, bilen kan dræbe ham. Hvad det kan, ham det kan bilen ikke. Han hedder Necromancer. Okay. Og hver gang man ikke slår ham ihjel, så går han en lille smule, og så får han... Jamen det betyder sådan en necromancer, det er sådan en, der kan få de døde til nej, at genopstå. Jo, du kan se, de skyder på ham. De mister liv hele tiden. Men jeepsene kan ikke rigtig slå ham ihjel, så vi er nødt til at have de her to. Det er dem, der kan slå ham bedst ihjel. Far, hvornår får den handling har han det? Ja, det har jeg givet ham. Ja. Nej. 1.100 kroner skal vi have, ikke? Så han kan få briller. 1.100. 1.100. Far, kan den brænde den, når der er brand i den, hvis de står selv på? Hvad kan det være næste? Dual Wild, hvad er det? Dual Wield. Ja. Så har han i stedet for én maskinkanon, så har han to. Har du lige råd til at opgradere den? Ja. Hvad med den sidste? Jeg skal lige have lavet en farm mere her. Farm skal vi vente, ikke? Okay, slipper han forbi! Nej, det gør han slet ikke. For jeg kan skyde hele vejen derover til. Kan han det? Ja. Far, han skal gå forbi, far. Nej, nej. Hvor er han? Så ville han skulle gå videre. Han døde. Han døde, da han var her. Ej, ellers det? Skulle han være gået videre far, hele vejen. Vi har 99 stadigvæk. Hvornår mister man liv? Det gør man kun, når der kommer en mand op og går ud derovre. Det er, når det sker, så er det, man mister liv. Er det? Ja. Hvornår kommer det? Det kommer forhåbentlig slet ikke. Det håber jeg det. 920, rewarded to everyone. Hvem fik det? Vi får alle sammen for penge hver runde. Vi var så bare heldige at få lidt ekstra. Mange runder mangler vi. Boom. Jeg vil se. Kan du se, han har to nu? Ja. Det var det Jewel Wheel var. Og hvor mange runder mangler I? Man spiller egentlig indtil en af os dør. Dog på level 35, der kommer der et monster, der har 180.000 liv. Der skal man være meget stærk inden. Ja, vi er ikke rigtig tror jeg. Åh, det kan jeg godt med den opbygning, jeg har her. Jeg har i hvert fald gjort før. Så det tror jeg godt, jeg kan. Det tror jeg godt se. Er han farlig om monster? Ja, men jeg tror slet ikke, vi når der til, for jeg tror, min modstander derover, han er død inden, ikke også? Det håber jeg da. Fra, men han har 1.000 liv, ikke? Ham den sidste? Ja.
Nej, han har 180.000 liv. Nej, 180.000 liv. Hvordan ved du det? Men det er, fordi jeg har kæmpet mod ham før. Ham vi kæmper mod? Nej, ham vi kæmper mod. Nå, nej, ham, okay. Jeg troede, du mente bossen. Han har 100. Ej, ham vi kæmper mod. Ja, han har 100 liv. Tror du, vi dør før? Det tror jeg ærligt. Jeg tror ikke, vi gør, men jeg tror, han dør før. Nå. Kom lidt. Lige om lidt? Nej, kom et par waves. Jeg tror, han kan holde lidt endnu. For eksempel, hvis han lever, er det ligesom at dø? Ja. Hvad? Ja, det er ligesom at dø. Nu optager vi jo stadig. Ja, ja, vi optager stadig videoen, ikke også? Ja. Redigerer vi den bagefter? Det ved jeg ikke. Man kan ikke gide at sidde og redigere på den. Har det lang tid at redigere? Hvis du synes, det kunne være skægt, så prøv at vi sætte sådan. Det havde jeg godt for at se, hvordan man gør. Redigere dem. Okay. Hvis vi kan. Så nu har jeg sat ham, der hedder en facer. Ikke? Hvad gør han? Han skyder med sådan en stråle her. Kan jeg godt lige ud og tage en tag juice? Tag du en tag juice og kom ind. Lukker døren, ikke? Ja, det behøver du ikke, man skulle lige ud og have en juice. Så kigger jeg lige, hvad ham den anden laver, om han stadigvæk er med. Kan jeg åbner bare lige? Ja. Nej, lige en tag juice, så kan jeg altså med. Jeps. Jeg har tørt, jeg har ja. Jeg fik lige tråden, så jeg lukkede døren igen. Okay. Godt. Men det behøvede vi ikke. Og luk døren. Det behøvede vi. Nej, ikke lige nu. Der det betyder det ikke så meget. Men jeg lukkede. Jeg er lidt mere stille derude igen nu, ikke? Skal jeg åbne? Nej, det er fint nok. Bare lad den være lukket. Sådan. Bare hvornår kommer ham monster? Der er lang vej til, ikke også? Det er ikke et problem for os. Det er et problem for ham den anden, for vi er ved at være der, hvor vi gerne vil være. Okay. Nu her, der har vi, fordi vi har ret mange, de her, de er gode til at slå klumper af Jonas ihjel. Så når han skyder på ham der, så rammer han også alle de andre. Okay. Så han rammer hele den der flok. Derfor har jeg sådan nogen, der gør det. De fjerner dem, der er mange af. Og så ham der og de der tre, de fjerner dem, der ikke er mange af, men... Hvorfor solgte du den? Lige nu behøver vi ikke bilerne længere. Dem har vi kun brugt til at have det her. Nu kommer der jo mange, så det kunne godt være, at vi skulle have en bil. Ikke? Eller hvad? Hvornår opgraderer du den, når vi har råd? Jeg skal lige sælge 6, 11, 15, så nu kan vi ikke have flere. Jonas, man kan max have 15, ikke også? Derfor skal man være sikker på de 15, man har. Hvordan har vi optaget en video? Ja, vi er i fuld gang. Nu er du også kommet med på den, jo. Skal vi lige den der? Hvordan har vi optaget en video, hein? Amalie vil gerne se, hvordan man optog en video, man så kunne lægge på YouTube bagefter. Har du facer? Ja, det har vi. Nu skal vi lige kigge over, om naboen der er, for han har stadigvæk ikke mistet liv, så han klarer sig da okay. Men... Se nu der, drenge. Vi er ikke spille sammen han med os. Det. Hvornår er Lars, vi ikke spille sammen? Hvad se, han får problemer herovre. Kan I se det? Der er 1.300 på den ene boss. Hvad er den anden? Hvornår vil I spille sammen med os? Åh, han har mange, han er meget travlt derovre, vil jeg sige. Ja, han får sådan en fucking. Hvad? Han får en. Det kan jeg ikke. Det koster 14.600. Spar op indtil. Til det. Du får mega hurtigt. Jeg har råd nu. Så snart den her runde er færdig, så får jeg råd, for jeg får 9.000 per gang, herovre, skete, fordi jeg har 6 farms. Den er fanger. Jeg kan godt prøve at tage op på det. Hvor han er fanger. Den der er mega okay. Til de der lightning ting, der er det faktisk der er det mere vigtigt, at jeg har mange af de her over. Ikke? Hvorfor er de gule? Det er bare den farve, de er. Hvad er det for nogle, hvor mange du har? Hvorfor er det bedre, du har gattingguns end det andet? Gatling Gunsen er god til den enkelte target. Du kan se, han får problemer nu. Gør ja, han? Ja, lidt i tvivl, om han kan nå det der. Måske kan han nå det. Det kan han ikke, fordi han har se, tre bosser om dagen. Det er større, større problem. Han har også tre bosser om dagen. Ja, han har mange sniper liggende der, ikke også? De er garanteret opgraderet. Ej, det er ikke.
Jeg tror, vi vinder, far. Det tror jeg også, vi gør. Ja, du har en facer i fuld level. Mhm. Jeg har haft fuld facer. Nej, du har to facers. Nej, jeg har kun én facer. Det er fordi, han har de der tre ekstra der. Men det er heller ikke så vigtigt. Det, der betyder noget nu, det er faktisk kombinationen af, jeg har tre fuld opgraderede trooper. De fjerner alle dem, der er mange af. Og så har jeg faceren og alle de her commandos til at slå enkelt target, siger så jeg. Skal jeg commando nu? Jamen det kan jeg ikke nu. Jeg har ikke råd til at opgradere commando. Nå, men det kan du. Det koster 8.800 på opgraderingen. Nu kan du. Jeg kan opgradere den ene nu. Hvis der aldrig liv ham den anden. Du kan opgradere den. Ja, jeg skal nok opgradere den ene. Tjek på, når han dør. Hvis han dør, var der mange. Han har mistet et liv. Nej, det er mig, der har mistet et liv. Det gjorde jeg meget, meget tidligt. Jeg har ikke mistet noget siden. Jamen, han holder godt nok endnu, ikke? Ja, med lidt held, så kan det være, at du kan få lov at se The White Lodge. Ja. Hvad er det? Det er den sidste boss. Det er den sidste boss. Mig og Lars Fars battle tog mega lang tid. Ja. Ja, vi nåede til White. Shhh. Ikke råbe. Det kan godt være det. Prøv her. Vi er lige ved siden af hinanden. Det kan godt være, at det ikke er den sidste boss. Jo, det er den. Hvad ved du? Du behøver heller ikke råbe. Hvad? Fordi det er ham, der har lavet spillet, der kommer ud der. Ja. Han siger, now it's time to kill you myself. Bare ved, hvis man dør. Ja, det er ham, der er bossen over alle bosserne, ikke? Ja. Hvad? Jeg har en idé. Prøv lige at gå ud af spillet. Men I kan godt se, fordi han har de der grænne. Nej. Det vil jeg ikke, Lars. Jeg er ved at optage en video om, at han har spillet. Så det vil jeg ikke tage ud af spillet. Så om lidt, nu har vi balladen, for vi kan ikke lave flere units, vel? Fordi vi har 6 farms og 5 commandos, 3 tuber, 1 face, så det giver 15 i alt. Og man kan ikke have mere end 15. Så nu sørger jeg lige for at lave en masse penge i overskud, og når jeg har lavet penge nok i overskud til at lave en commando fuld op på det her. En fuld opgraderet kommando, ikke? Så fjerner vi den ene farm og sætter en kommando her. Og han koster 1850 plus 650, det er 2500. Plus 1100, det er 3600. Er det 3200? Plus 2600, det er 4200. Og så 8800 til sidst. Det er 15.000 for en fuld opgraderet. En fuld opgraderet kommando koster 15.000. Ja, det har du. Ja. Sådan der, nu kommer den der gule boss, ikke? Jeg vil lige have pengene, Lars. Kommer guldbossen nu? Hvorfor sælger du den? Ja, for jeg kan ikke bygge en ny mand uden at sælge. Er det ikke nu powerful boss kommer ind til den der? Hvorfor tog du ikke bare facer? Facer er jo bedre. Nej, det er den ikke. Jeg har kommet igennem Void, og det er ikke ved at have en masse facers. Det er ved at have en flok tubers. Jeg havde faktisk... Mange facers. Ja, det havde... Nej, det havde jeg ikke. Du havde to. Jeg havde to facer. Level 4. Men det er rigtig vigtigt, det er de der tre tubere. Faktisk så havde jeg også Cryo med, da jeg kom igennem ham... Hvem er det? Bossen. Det er ismand. Så havde jeg sådan en ismand stående her og jeg der, mere. Som stoppede alt, mens det kom ind, hvor alle tuberne kunne skyde. Var det på banen? Men jeg har ikke tuber. Så hvad er det der? Hvem er det der? Det er powerful boss. Det er boss 3, og den er meget liv. Den har 3.200 liv, men jeg kan godt se, hvor hurtigt min de æder 3.200 liv. Derfor? Prøv at se, hvordan det går for ham den anden. Jamen, han når ikke helt. Det er 1.600 liv, ikke? Du kan se. Kig for den anden, jeg tror ikke, han når nu kan du se det her, det er facerne er de eneste. Han er den eneste, der er skudt på den endnu. Og nu begynder de andre, og så døde den. Så faceren når at give rigtig, rigtig meget skade på det tidspunkt. Og det er han ikke engang fået den ud. Nej, men hans enheder til at slå den slags ihjel, de ligger også heroppe, ikke også? Det er ikke, de ligger og skyder herfra, sniperne. Det er dem, der skal samles. Ja, det er fordi, det har jeg valgt ikke at have. Man kan kun have fem. Man har kun 5 pladser. Nogen der ikke. 4. Ja, nogen har endda kun 4, ikke også? Har vi 4? Nej, han har 5, fordi han har unlocket det. Hvorfor? Vil du sælge dem? For at lave en ny. Så laver jeg lige en facer mere. Men en facer koster 26.000 fuld opgraderet. Hvor er det meget? Så jeg tror bare, jeg venter til at have lidt flere penge, ikke også? Det er heller ikke fordi, vi er i far, fordi de løber forbi lige nu. Nej. Drengen, I kan jo sidde og se den. Og Laurus, måske når vi til Void. Hvad? Fordi han er den næste børn.
Se, nu kommer der mega mange. Er vi allerede ved at være ved Void? Det tror jeg da ikke. Ja, jo. Se der. Prepare to die. Jamen, det står der hele tiden. Nej, ikke hele tiden. Det begynder der at stå. Og så står der die. Og så kommer Void. Nu kan du. Om to runder kommer Void. Jeg vil hellere se. Ja, den giver mig jo 1.500 guld hver gang, vi skifter level. Og jeg har ikke rigtig brug for den der phaser endnu. De er jo ikke engang kommet tæt på at løbe forbi mig nu, vel? Ja, det har Røget ikke snart. Jo. Så jeg vil hellere lige vente lidt med at sælge. Indtil og hvad bliver jeg guld for så? Hvis jeg nu kunne være heldig lige at få 1.500 mere, inden jeg solgte den. Det er længende hurtigt, ja? Ikke hurtigt. Lad lige være med at rykke med min stol. Det er også strenge. Det var for at få plads til den her phaser, hvis jeg ellers kunne ramme ham. Sådan. Så har vi to phaser med fuld smæk på. Det var godt, ikke? Det tager stadigvæk lang tid at mægge. Men det kunne modstanderen ikke, vel? Nej. Det kræver, at modstanderen også kan spille ordentligt. Forventeligt. Yeah. Jo, det gør. Okay. Vi lukkede en igennem tidligt, og siden har vi slet ikke lukket nogen igennem. Yeah. Maja Fars kom to mega lang tid, så vi nåede til Void, og jeg døde. Så kommer vi tilbage nu her, og så er jeg rundt 100. Den havde sådan, den har, hvad hedder det, 100.000... Hold op! Det er kommando. Vi er ikke kommet. Lad være med at råbe. Vi skal have kommando. Lad være med at råbe. Vær lidt. Stop videoen så. Fordi... Ja, jeg stopper videoen om et øjeblik, ikke også? Men lad være med at råbe af os. Det ødelægger lidt vores chance for at optage noget fornuftigt, når vi står og råber og skriger. Det ved jeg ikke, Amalie. Nu snakker vi om at optage den video, for det vil du prøve, ikke også? Yeah. Nu har du set, hvordan man spiller det her spil. Mm. Og vi har endda vist dig, hvordan en af de mest optimale taktikker ser ud på det map der. Ikke? Jo. Så... Nu har vi gjort nok der, tror jeg. Så kan vi stoppe videoen der, inden Laurits han står.